Sådan der. Hvad så? Nøren. Du er det der åndelige glasset. Nøren. Jeg kan ikke. Okay. Jeg kan godt blive bredere. Det kan godt blive vildere. Sådan der. Det er cirka så bred jeg er ihjel. Nå. Men siger man ikke tit, at ting ser større ud på cam? Sås. Ha? Det var jeg ønske, det gjorde. Kraftede, mand. Åh. Kan du ikke hjælpe mig med at forstå Better Twitch TV mode? Altså, er du ikke pro? Til T-modes. Ja. Vi kan lige lave en guide her. Okay, vi skal lige finde noget, jeg sådan ikke forstår. Ekstra total ego. Nej, det var fordi det var beds på e-mail. Det her. Bare det er fordi jeg ikke fatter noget. Kan ikke multitask. Hvad siger du? Okay, så er den emote, ikke? Er du klar? Sådan noget feel stank, man. Er det bare sådan mærkeligt? Ja, det er da fint. Er det bare sådan, at ting er mærkeligt, eller hvad? Jamen altså, jeg skal forklare emoten. Ja. Jamen, det er jo, hvis man er lidt små udfordret. Okay. Man er lidt mentally challenged en gang imellem. Det er meget. Den ser jeg ikke så tit. Kan vi finde noget sådan... Nightmares. Tja, I må lige hjælpe mig her nu. Okay, jeg finder lige endnu en emote, jeg ikke forstår. Faktisk, altså, jeg er ikke særlig god til de der Twitch emotes. Men altså sådan noget freehead og sådan noget, altså er det også bare sådan, er det også bare mærkeligt? Det er jo bare det samme. Freehead, det er hvis man er sådan lidt, hvis man er sådan lidt britisk dum. Så altså, det har sådan en karakter. Ej, det. Men også noget, altså tit når det hedder, det er vel bare betydning af dem. Jeg synes faktisk, det er lidt interessant, hvor clueless de fleste danske streamer de er på i forhold til emotes. Altså jeg er faktisk ikke sådan, altså nu spørger jeg bare om dem, jeg ikke forstår super meget af. Hvad med sådan noget aware? Er det bare sådan den samme betydning, som emoten hedder, eller hvad? Ja. Okay. Det kan godt være, der var en Fordi i stedet for, at man er clueless, så er man sådan rimelig aware over, hvad der sker. Ja, okay. Ja, okay. Ja, okay. Og sådan noget Kokona, eller hvad det hedder. Kona. Ja. Oh. Er det bare sådan... Er det bare sådan en amerikansk stereotyp, eller hvad? Ja, mere eller mindre. Okay. Så er jeg med. Det er mest noget Texas-stereotyp. Okay. Jeg er med. Men altså, dine emotes, er det bare James, der sørger for dem, eller det ved du selv? Om James står for mine emotes? Ja.
Ja, men jeg sidder sgu ikke selv og håndterer med Better Twitch TV modes. Det er bare James, der får en hjerneblødning en gang imellem op til dem. Det er fedt. Ja, det var fint. Det var fint. Skal vi lave styrkekonkurrence? Jeg skal virkelig skide efter sådan en omgang muskelmad Hvad, der. skal vi til at afrunde, eller hvad tænker du? Jeg ved ikke. Vil du gerne det? Hvad? Vil du da gerne det? Nej, jeg spørger dig. Jeg vil lige sige, at jeg har aldrig brugt 3 timer på at lave mad. Nej, men det er jeg heller ikke. 2 timer og 51. Så. Whoop. Jeg kan smide den dør snart. Sæt. Chat, vil I sige hej til Carla? Nu skal Jeg kunne så meget godt drikke en blank lige nu. Det er da helt åndssvagt. Den var jo fandme. Den var jo fandme lige så meget som mig, mand. Carla, hvad fanden har de givet dig at spise? Er det mursten eller noget? Hvad fanden er det her? Tag med også ned i gaden senere. Sig hej til Carla. I dag. What the dog doing? Wuff. Den er større end dig. Ja, hun er også tungere end mig, åbenbart. Jeg tror, det er træning, hvis jeg bare løfter hende en gang om dagen. Jeg har et arbejde. Der trækker vejret. Hold op med det. Okay. No. Jeg skal ikke ned i byen i dag. Jeg
Hvor længe tror I, Jax er væk? Tror I, han skulle ud og skide? Valgmulighed 1. Skriv 1 i chatten. Tror I, at han bare... Ej. Jo. Den var bare våd. Det lød sådan. Ja, jeg hørte den. Det lød lidt sådan. Og så til desserten. Muskelbudding. Musli? Da Vinci? Hvad er musli? Nutella? Ad, lort. Det ligner rent Nutella. Er det det? Ej, det er færdigt det der. Det er klamt. Det var da yderst afskyeligt. Okay, det smager godt. Altså, er jeg lidt i tvivl, er der noget, du gerne vil lave endnu, eller hvad tænker du? Der er øl. Øl? Drugsby? Altså, Arkevin 1v1 i Warzone? Er du ude at spille computer? Ja, den står hernede i køkkenet. Woman setup, am I right? Jeg er faktisk ret pro. Jamen, der er ikke. Altså, jeg ved ikke, skal vi lige se min CS-kompetence? Kæft, man, du har fået så meget høvløs i spillet med en i CS. Nah. Ej, jeg skal fandme have vasket op, inden jeg skal alt muligt, kan jeg mærke. Vaske du op? Ja, sådan er det. Ej, jeg skal lave en TikTok faktisk. Så hvor ikke det lyder. Hvad skal du lave en TikTok til? En TikTok? Ja, hvad handler din Clueless! Hvad handler din TikTok om? Ja, mødte jeg. Nice. Ja. Ja, det kan ske ikke lækkes. Men nu skal man også bare tænke på, at nu der er jo mange åbne positioner i lokationen La Casa de Jax. Der er puttemakker, der er opvaskemaskine. Også vedkommende, der skal gå nøgen rundt i lejligheden, som ikke er mig, som jeg kan kigge på.